Jeg skider på med Ipo, det er farligt. Johnny han har ikke vundet løb i lang tid, og hvis ikke snart vinder nogen, så ryger han af holdet. 199 kilometer på denne 16. etape op til Lourdes Haute Camp. Hente, sat, kogt og næsten lagt væk. Det ser ud til at være ret kogt nu. Sat hele 11 minutter og 45 sekunder. Sat hele 11 minutter og 45 sekunder. Det er sgu en god idé. Goddag. Goddag. Ja, som alle ved, så giver det jo menneskelig styrke. Han har noget at skulle have oprettet, kan man sige. Utroligt godt kørt. Her kører han frem igen, så let som ingenting. Det er da utroligt. Han smider den simpelthen ned som pære fra 3 efteråret. Sådan, Johnny! Jamen er godt. Se hvad jeg sagde, hva'? Det virker jo, det der. Sådan, du. Tillykke, Johnny. Tak. Tillykke. Tak. Hey, Johnny. Johnny, hvad sker? Johnny. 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 Huh? No. Johnny. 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 Han er væk. Johnny. Desværre. Hey!